Jeg skal fortælle lidt om den her nervecelle. Det vi ser her, det er nervecellen. Vi ser en cellekerne, der er nogle dendritter, det er alt dem her. Vi har et akson, som er den lange her. Og så har vi nogle endeknopper, som også kaldes de præsynaptiske terminaler. Og her er der sådan nogle små vesikler, fyldt med neurotransmitter, altså nogle transmitterstoffer. Som vi lige kan se lidt forstørret heroppe, har vi sådan en endeknop, og det her det er så en vesikel med masser af transmitterstoffer indeni. Ja. Der kan sidde sådan nogle oligodendrocytter eller astrocyt på selve aksonet. Der kan også sidde for eksempel i begyndelsen af aksonet, som vi også kalder axon hillock. Der kan der sidde sådan en natrium-kalium-pumpe. Der kan godt sidde flere, men her har jeg bare lige tegnet en. Og det er egentlig, hvor det kræver ATP for den her natrium-kalium-pumpe. Dybest set så handler det om, at indeni der bliver det mere negativt, og udenpå bliver det mere positivt. Der kommer de her 2 kalium plusioner ind, og 3 natrium ud, og sådan bliver det. Så det vil være mere, altså der vil være flere natrium plus, altså 145 ind eller udenpå hedder det. Og indeni vil altså være flere kalium. Ja. Der sidder også nogle mitokondrier, som laver respiration, sådan så vi kan få lavet det her ATP. Heroppe har jeg lige tegnet en motorisk endeplade, hvor vi har muskelcellen herover, det præsynaptiske membran og en synapsekløft, som er lige imellem. Jeg har også prøvet at tegne synapsen hernede, hvor vi har det præsynaptiske membran, postsynaptiske membran og synapsekløften indimellem lidt mere tydeligt. Ja, til at starte med, der tror jeg godt, jeg vil forklare lidt om den her figur. Og det er egentlig bare zoomet ind på selve aksonet af nervecellen. Ja, så det her, det er cellekroppen, vi ser, og så aksonet, vi ser langs her. Figuren, den viser, hvordan et nervesignal det opstår og bevæger sig i et neuron. Så herover til venstre, det er cellekroppen, og til højre aksonet. Uden for nervecellen, altså herude, der er der mange natriumioner, altså Na+, de grønne prikker. Men så inde i cellen er flest kaliumioner, altså de lille firkanter. Så når signalet starter, så åbner de her natriumkanaler i cellemembranen, så natrium det strømmer ind i aksonet. Det der ved det indtal, vi ser. Og indersiden den bliver så mere positiv. Så kort efter så åbner de her kaliumioner så, eller kaliumkanaler hedder det, i cellemembranen, så natriummet det kan strømme ud af cellen igen. Altså kalium kan strømme ud af cellen. Når ionerne de så bevæger sig ind og ud af cellen, membranen ind i cellen, så bliver spændingen ændret. Og det får ligesom nervesignalet til at blive ved med at fortsætte langs aksonet. Det var lidt om det. Jeg tror, den næste, jeg godt vil fortælle lidt om, det kunne være den her. Og den her figur, den viser, hvordan spændingen i en nervecelle, den ændrer sig. Altså herover der så vi mere, hvordan det på selve membranen og inde i cellen ændrer sig. Og det her det er så en figur eller en graf, man kan sige, som lidt viser det samme. Så det er, hvordan at en nervecelle, den ændrer sig over tid, når der sendes et nervesignal igennem. Så først der er cellen i hvile og har en spænding på omkring de 70 millivolt.
Og det der så sker, det er, at der kommer et stimulus, og det stimulus, det får spænding til at stige, altså EPSP. Og hvis den når tærskelværdien, som er den vi ser her, så udløses der et aktionspotentiale, altså AP. Og spændingen den stiger så hurtigt, så der sker en depolarisering, og så bliver den kortvarigt mere positiv. Derefter så falder spændingen igen, som man kalder repolarisering, og så bliver den kortvarigt mere negativ end hvilespændingen. Og det er så det, vi kalder hyperpolarisering. Og for at undgå, at signalet sendes tilbage igen, det er så der hyperpolarisering. Og til sidst, så er det nervesignalen, den ligesom vender tilbage til sin normale hvilespænding. Og så hvis det ligesom har været en stor smerte, men ligesom, hvis man bliver slået hårdt, så vil det have en højere frekvens. Altså det er ikke noget med, at så vil den her blive lavere. Så vil det bare ske hurtigere efter hinanden, at de her bølger de kommer. Og så hvis man ligesom, det ikke var en særlig stor smerte, hvis ikke det gjorde særlig ondt, så vil der bare være længere tid, før der kommer en bølge igen. Så det kommer ikke til at ændre sig, hvor højt den ryger op eller af. Det er bare frekvensen, der bliver ændret. Ja. Så ved jeg ikke, så kunne jeg fortælle lidt om den her figur. Ja. Den viser ligesom synapsen. Og hvordan man ligesom overfører det her AP fra den præsynaptiske celle, altså indeknoplen, til den postsynaptiske, altså dendritten. Så når AP'et det kommer ind i aksonet gennem indeknoppens præsynaptiske membran, det er det, vi ser ved det her ettal. Og det får så de her kaliumkanaler til at åbne sig, så kalium det strømmer ind i indeknoppen. Det er det, vi ser ved det her total. Når kalium det så binder sig til vesiklerne, som vi ser her, så får det ligesom, så er det ligesom nogle transmitterstoffer herinde, som vi ser ved trætallet, og det får dem til at diffundere ud til cellens cellemembran, som vi ser ved det her 4-tal. Og så via, kommer et fint ord, exocytose, så afgiver de her transmitterstofferne til synapsekløften. Altså de rører herover. Og transmitterstofferne her, de diffunderer jo så ud over kløften og binder sig til de her receptorer. Og det får den postsynaptiske membran til at åbne de her Na+ kanaler. Så Na+, det strømmer ind, som vi ser ved 6-tallet. Og så bliver der dannet det her EPSP. Og det gør så, at et AP, altså aktionspotentiale, det gør, at så bliver tærskelværdien overskredet, som vi så i figuren før. Det her Na+, der ikke bliver brugt, det kan faktisk genbruges ved næste aktionspotentiale. Så det ryger ligesom tilbage ind i den postsynaptiske membran. Altså afhængigt af, om det er fremmende eller et hæmmende transmitterstof. Så ja, det var lidt om synapsen. Ja. Så ved jeg ikke. Jeg tror ikke, jeg har så meget mere end det. Jeg kan lige vise en figur, jeg har på min computer herovre. Måske. Ja. Og det er så en figur, der viser lidt, hvordan et hemmeligt signal, altså EPSP, det opstår inde i nervecellen. Så det er ligesom når, at
et transmitterstof, som ligesom er de her grønne pletter. Når det binder sig til de her receptorer, som er de røde, så åbner der nogle ionkanaler. Og de ionkanaler, de får ligesom de her kaliumioner til at strømme ud af cellen, eller kloridioner til at strømme ind i cellen. Det er det her betyder. Så indersiden, den bliver mere negativ, og spændingen, den kommer længere væk fra tærskelværdien. Det er det, der betyder det hæmmende. Altså hvis man når tærskelværdien op over tærskelværdien, så er det der, hvor det hele det går i gang. Men hvis at den derimod ikke når op over tærskelværdien, så er den hæmmende. Og det er det har vist sig. Så det bliver ligesom sværere for nervecellen at danne det her aktionspotentiale, som det kræver for at nå op over tærskelværdien. Så Na+, det vil hellere ind i cellen, end at kalium, det vil ud. Så ladningsforskellen, det gør ligesom, at natrium, det tiltrækkes til det negative, sådan så det selv bliver positivt. Det er nogenlunde det, den her figur, den viser. Vi har faktisk også lige hernede, at i stedet for at ryge op over tærskelværdien, så falder den ligesom, eller forbliver ved de minus 70. Ja, det tror jeg nogenlunde var det, jeg havde om nervesystemet. Ja.